Klimaforandringer. Hvilken betydning har det for vores klode? Den gennemsnitlige temperatur ved jordens overflade er generelt stigende, og der er også andre tegn på klimaforandringerne. Det er i høj grad grundlæggende fysiske mekanismer, der styrer variationer i jordens temperatur. Selvom der også er naturlige processer, der kan medføre global temperaturstigning, viser mange undersøgelser, at menneskets aktiviteter, især udslippet af CO2, sandsynligvis er årsagen til den begyndende opvarmning af jorden. Vi stiller nu om til Henrik Svendsmark. Henrik Svendsmark, er du med os fra dit laboratorium? Ja, det er jeg. Goddag. Goddag. Vil du ikke forklare os om din teori med klimaforandringer? Jo, selvfølgelig vil jeg det. Teorien går ud på, at solen har en stor indflydelse på jordens klima. Skyerne virker afkølende på jorden, da skyerne reflekterer en stor del af solens stråler tilbage i universet. Faktisk er dannelsen af skyer det centrale i min teori. Skyerne består af vanddråber og dannes, når vanddamp samles omkring de små partikler i atmosfæren, som kaldes aerosoler. Aerosoler dannes i atmosfæren af kosmisk stråling, blandt andet fra solen. Den mængde stråling, der rammer jorden, er afhængig af aktiviteten på solen og jordens magnetfelt. Solens aktivitet vil smitte af på skydannelsen på jorden, og dermed jordens klima. Her er der kun tale om en teori, men hvis det viser sig, at jeg har ret, vil det være den vigtigste grund til klimaforandringerne i dag. Tilbage til studiet. Tusind tak, Henrik Svendsmark, fordi du gad at forklare din teori. En anden, der havde en teori, var Milutin Milankovic, en serbisk ingeniør og opfinder. Vi stiller nu om til Serbien, hvor hans barnebarn vil forklare hans teori. Min bedstefar har fremsat en teori om, at klimaforandringerne skyldes jordens stilling i forhold til solen. Teorien består af 3 dele. Del 1. Jorden bevæger sig ikke i en cirkelrund bane, men i en elliptisk bane rundt om solen. Så derfor er jorden ikke altid lige tæt på solen. Del 2. Jordens akse hælder i en vinkel på ca. 23,5 grader, hvilket tydeligt kan ses på en globus. Hvis jorden ikke hælder, vil der ikke forekomme årstider, og vinklen ændres hele tiden en smule. Del 3. Jordaksen bevæger sig som en snorretrop. Og de 3 forskellige bevægelser virker samtidigt, men over mange år. Og det betyder, at der vil være en variation i mængden af solindstråling, som når jorden. Og det er disse ændringer, der har betydning for gennemsnitstemperaturen. Dog er det stadig en teori, selvom mange forskere har lavet undersøgelser, som underbygger dette. Og tusind tak til Milankovic barnebarn, fordi han gad at forklare sin bedstefars teori. Vi stiller nu om til Andreas Pedersen, som står på Grønland og vil vise lidt om den grønlandske indlandsis og deres gletsjere. Jeg står her på Grønland med Johannes gletsjeren i baggrunden, og som I kan se, er den ved at falde i havet. Endnu et sørgeligt tegn på klimaforandringerne. Tak for det, Andreas Pedersen. Og nu er vi nået til vejs ende i dagens ekstra udsendelse om klimaforandringer. Tusind tak, fordi I gad at se med. Pas på jer selv.